Den anden er død, Heider. Ja. Den er blevet aflivet. Gør I det her, eller hvor? Det gør dyrlægen, ja. Her? Mm-hmm. Kom, jeg kan lige ind. Læg den tilbage på din bryst. Læg den tilbage på din bryst. Så tager du hesten ind til noget gulerodsnask. Brøndby! Brøndby stinker. Hvad? Jeg var i bad i går på hul. Så jeg stinker i. Jeg var ikke mig, der satte op på den, hvor den lavede buks.